Godmorgen vloggen. Klokken den er sådan 7:03, og jeg skal bede. Jeg har googlet mig frem til, at Mekka det er den der vej. Derovre af. Så har jeg googlet nogle ord, jeg skal sige, så det skal sgu nok blive sjovt. Men altså, så ses vi efter. Så jeg har lige stået op nu, og det er jo så min første dag som buddhist her. Og jeg kan så godt mærke, at det bliver relativt svært at blive ved med at være det, fordi at det der med, at jeg hele tiden skulle tale pænt, og hele tiden forholde mig positivt til ting, især her om morgenen, den er lidt svær, det kan jeg godt mærke. Og så skal jeg jo også være vegetar, så det bliver ikke så sjovt. Men jeg prøver bare at få det bedste ud af ugen. Så nu er det mandag morgen, og det bliver min første dag som jøde i dag. Det bliver spændende. Måske lidt irriterende. Og ikke at skulle spise grisekød og skulle bede ret meget. Jeg har lige bedt min morgen lige bøn. Ja, det bliver anderledes livsstil. Hej vloggen, jeg står her med HT. Jamen det er ved at være frokosttid, så vi skal lige lave en lille beding session her. Ja. Så det tror jeg vil. HT, vil du Jeg filmer det. do me the honor? Ja, Valde, han er jo muslim, og han skal bruge sit bede til at bede mod Mekka nu. Så gør vi lige ned her. Ja, nu er det frokosttid, og jeg skal bede inden da jeg spiser. Så jeg vil sige den jødiske fader vor. Ja, klokken er cirka 2, og jeg er tilbage fra skole. Det er ret meget mere sådan udmattende at blive ved med at tænke positive tanker. Og det der med, at du skal tiltale folk ordentligt, at du ikke må bande og alt det der. Det er ret meget mere udmattende, end man lige skulle tro. Så der har været jeg er ret træt lige her. Så lige nu sidder jeg egentlig bare og drikker kaffe. Senere der skal jeg meditere med min mor. Og så skal jeg have grøntsagsvok, fordi jeg må ikke spise kød. Så det bliver meget hyggeligt. Hej vloggen. Det er nu 11 om aftenen, og jeg smutter i seng. Jeg er lige blevet færdig med min 5. og sidste bedetur i dag. Jeg vil sige, det har været en spændende dag. Jeg er ikke helt vendet mig til det her bedehalløj, men altså... Yeah, we keep going. Godnat. Så klokken er cirka 10 nu, og jeg skal til at meditere, og bagefter så skal jeg i seng. Det har været en spøjsdag i dag. Så er første dag gået, og det har været lidt anderledes at prøve at vende sig til en jødisk livsstil, hvor jeg skal bede morgen, middag og aften, og så før jeg spiser. Det er lidt anderledes, og skulle tro på, at der er ikke en Gud, og der findes noget større end en selv på den måde. Det er svært at vende sig til, og skulle tro på, at der er mere mellem himmel og jord. Og så er det også svært med nogle af de regler, jeg skal følge. Og det er noget, jeg lige skal vende mig til. Men ellers fortsætter det bare ud over ugen. Godmorgen vloggen. Så er det en ny dag med nye udfordringer. Ja, i dag glæder jeg mig egentlig bare til at prøve igen, I guess. Det lyder som om, der er på Robin. Og så klokken den er cirka 7:15 lige nu, og jeg er på vej i skole. Ja, jeg er virkelig træt efter i går. Men udover det, så synes jeg egentlig ikke, der har været så mange ændringer indtil videre. Ja, så nu skal jeg i skole, og så må jeg jo bare se, hvordan det går der. Jeg tænker nemlig også, at jeg skal have mediteret en halv time der. Og så efter skole, der skal jeg vaccineres. Så det bliver spændende at se, om jeg stadigvæk kan holde positiviteten.
Men jamen, det må vi jo se til den tid. Nu er det så tirsdag morgen, og jeg skal til at bede min morgenlige bøn, den jødiske fadervor. Og så i dag, der skal jeg have noget ikke grisekød med på madpakke, for det var jo jøder ikke spise. Så det bliver lidt specielt. Så jeg får makrel med i stedet for spejepøls. Så ja. Sikke et multikulturelt hold. Let's go. Så i dag har været en meget normal dag. Det har været lidt anderledes stadig. Og skulle bede og ikke at skulle spise grisekød. Og ikke at have ukontrollerbar internetadgang. Jeg føler ikke rigtig nogen forbindelse til Gud. Eller rigtigt, at der er noget. Måske en lille smule. Det er lidt anderledes, så der man skal bede. Så kan man måske godt mærke lidt. Men jeg føler mig stadig som ateist. Ja, der er ikke så meget. Hey vloggen. Jeg skal til tandlæge i dag, så jeg skal først møde lidt senere, men jeg har det sådan kind of trash. Så ja. Nu skal jeg til at bede, og så skal jeg til fucking tandlæge. Så vi ses senere. Så jeg har lige stået op, og i dag bliver en meget stille og rolig dag, tror jeg. En lang dag, men jeg prøver at holde de bedste positive tanker om det. Jeg tror ikke, jeg kommer til at meditere i 12-frikvarteret. Jeg tror gerne, jeg vil få spist min mad, men lad os nu se. Det bliver en lang dag i dag. Som det er lige nu, føler jeg mig ikke rigtig tæt op på nirvana. Jeg føler mig bare rigtig træt. Rigtig træt. Men lad os nu se, hvordan dagen den vælger forløbe sig. Så det må vi jo se videre på. Så er det tid til endnu en dag som jøde. Jeg føler stadig det samme. Jeg synes, der er måske en lille forbindelse til Gud. Eller måske jeg tror lidt på, at der sidder en deroppe. Jeg prøver i hvert fald. Men det er lidt svært. Ja, så er det bare at tage dagen ud nu. Hej vloggen. I dag har jeg desværre ikke været særlig spændende dag. Jeg har bare været til tandlæge, og så er jeg blevet lidt sådan halvdårlig, så ja, jeg har ikke været i skole. Jeg har endnu ikke fundet meningen i at bede, men altså, det kan være, det kommer her i løbet af de næste par dage. Vi ses i morgen. Så klokken er cirka 7:10, og det er torsdag, by the way. Jeg kan godt mærke, jeg er godt nok træt efter det her. Det er rigtig udmattende. Jeg forestiller mig, at i dag, der skal jeg meditere i 12-frikvarteret, finder lidt et sted, hvor der ikke er så mange, og så laver vi nok et timelapse af det. Og så kommer jeg sent hjem i dag, fordi bussen er forsinket. Og så skal jeg lave lektier, og så skal jeg også meditere. Ja, og så skal jeg meditere, inden jeg tager i seng. Så det er hvad jeg forestiller mig, der kommer til at ske i dag. Det er bedetid, vi skal til at spise frokost, og nu skal man have HTB, og skal simpelthen sidde og meditere over i sit lille hjørne. Så det vil jeg gøre nu. Bizarre. Hej vloggen. I dag har været en tough day, fordi at, jeg var ude at spise aftensmad på restaurant, og jeg har desværre syndet. Ikke med vilje godt nok, men vi var på sådan noget tapas-restaurant, halløj, så vi fik sådan en hel tallerken med alt pis. Og så kom der sådan noget grisenakke ting, som jeg sagde nej til. Og så kom de med sådan nogle lækre kødboller, som jeg var ret sikker på var oksekød. Og de var virkelig gode. Men det var så grisekød. Og det er sgu ikke så godt. Men altså,
sket er sket. Så må jeg jo bare bede om forgiveness. Men altså, ja, det er egentlig det spændendste, der er sket i dag. Så peace. Godmorgen bloggen. Jeg har lige været i bad, og nu skal jeg til København med mine forældre og kigge på noget lyspis, så det bliver sjovt nok. Hej bloggen. Jeg er lige kommet tilbage fra Copenhagen. Det var sgu meget hyggeligt, men det var sådan lidt, jeg havde fucking frøden på, og du ved, kebab, det er no bueno, så det blev sgu lige til en gasolin burger, så jeg ville hellere have haft noget babs. Ja, det er egentlig det mest spændende, der skete i dag. Så det har været en svær uge at prøve at være jøde for et uge. Det er, når man skulle overholde alle de her forskellige ting, og ikke at skulle spise grisekød og skulle bede på de rigtige tidspunkter og sådan noget. Men det har været meget spændende at prøve at gøre det, når nu man ikke er jøde normalt, men ateist. Ja, alt i alt så har det været en meget sjov uge. Det har været lidt irriterende, men det har været meget fint. Jeg er færdig med ugen nu. Klokken er cirka 11. Det har været en meget spændende uge. Jeg har ikke lyst til at være buddhist efter den her uge her. Det har været meget sværere, end jeg lige troede. Der var ikke rigtig nogen... Buddhisten har smukke tanker, men virkelig kedeligt at være det. Jeg gider ikke sidde og meditere i 1,5 time om dagen. Og jeg nægter simpelthen ikke at bande. Sådan generelt har det været meget sjovt at prøve, men det er ikke noget, jeg har tænkt mig at prøve igen. Hej bloggen. I dag er det sidste dag, og det er tid til, at jeg laver min konklusion her. Jeg vil sige, at hele det her forløb her, det har sgu været fucking grineren. Det har været virkelig sjovt at prøve. Jeg har fundet ud af, at religion, det er virkelig bare ikke noget for mig. Jeg kan godt se, i hvert fald i løbet af den her uge, har jeg godt kunne se, hvad det fede ved religion er. Altså ligesom, at der er en mening med alting, og du har noget, du skal, og du har betydning og sådan noget. Men jeg ved ikke, jeg synes bare, at alle de regler og alle de ting, det virkede mere som en straf, end en ting, jeg havde lyst til at gøre hver dag. Det var som, at